et team arbejder bedre end en gruppe af mennesker. Og det er sådan et fakt, jeg tror mange kender fra militæret. Og så tænker man sådan lidt, jamen ja, det er også gældende for softwarevirksomheder. Og der er det jo, Google har fundet ud af, jamen det er vigtigere, hvordan dynamikkerne er inden for teamet, eller end vi har de her 10x-udviklere, som jeg har talt så meget om. Det synes jeg er mega interessant. Og modsætningen til heltekultur, det jeg i hvert fald så oplever som udvikler, det er, at vi har en heltekultur. At det ikke er så sammenhængende et team, men der er nogle enkelte individer, der altid går ind og redder dagen. Der er ikke nogen, der gør det af ond vilje eller noget, men det er bare en naturlig konstellation. Det er min fortælling, jeg har fået skabt i mit hoved, og det er en selvforstærkende effekt. For når ledelsen har et problem, så vil de gerne fikse det hurtigt. Helten kommer til, helten vil gerne fikse det. Alle andre er sådan lidt bekymrede, fordi de ved, de kender ikke domænet så godt som helten, og træder måske lidt til side. Og så har vi den her selvforstærkende effekt, hvor helten hele tiden bliver klogere og klogere og klogere, og ledelsen bliver gladere og gladere. Men vi har ikke det her sammenhængende team, som støtter op om hinanden.